I denne præsentation af mit individuelt valgte værk i den autofiktive genre placeres fokus på den selvbetitlede digtsamling Yahya Hassan, med fokus på at belyse værkets position i forhold til universet af fiktionsfri fiktion. Dette gøres gennem analyse af udvalgte citater, hvor der undersøges om det lyriske jegs konflikt og opgør med patriarkalskikkelsen, religion og identitet repræsenterer forfatterens egentlige socialrealistiske fortid. Denne essens i værket perspektiveres slutligt med afsæt i transformationen af autofiktion ved Karl Ove Knausgård. Til fortolkning af værket anvendes den biografiske tilgang fra en genetisk indfaldsvinkel, hvorved forfatterens subjektive opfattelse gennem digtets indtryk og stemning danner basis for forståelsen af digtsamlingens samlede tilblivelse. På det redegørende plan kan de forskellige koder i forhold til henholdsvis fakta og fiktion defineres. Et centralt element af forfatterens generelle intention, altså blot budskabet med tilblivelsen af digtsamlingen. Det er desangående essentielt, at Yahya Hassan ikke ønsker at forfattere et værk associeret med subtil underholdningsværdi. Værket skal derimod antages som et værk med informerende værdi, da traumatisk ghettotilværelse i islamiske miljøer kan opfattes som en reel eksistens i det danske samfund. Dette kan yderligere relateres til værkets metonymiske indhold, altså denne viden, som Yahya Hassan har, da fortællingen skal repræsentere blot en fraktion af et generelt koncept, der er eksisterende i ghettomiljøet. Det vil sige, at Yahya Hassans fortælling repræsenterer den almene sandhed blandt mange forskellige familier i ghettomiljøet. Yderligere faktakoder, hvis vi skal kigge på dem, gælder blandt andet værkets generelle komposition, hvor i Hassans beretning tager afsæt i en kronologisk struktureret situation fra han er dømt til barndom og fremefter. Når vi undersøger fiktionskoderne, gælder det centrale fortællerperspektiv gennem blandt andet indre monolog, også det korresponderende point of view i den mediefaglige verden, som helt centralt, da Hassans valg af eksplicit tredjepersons fortæller medfører en uniform synsvinkel digtsamlingen igennem, hvorved der kan dannes et specifikt identifikationsforhold til Hassans fortæller som eneste reelle protagonist, som læseren kan identificere. Ydermere gælder, at handlingsforløbet kun er forpligtet til virkeligheden, og det er dermed ikke verificerbart i forhold til faglitteratur. I citaterne, som der er valgt, vil der blive demonstreret eksempler på fiktionskoderne gennem stilistik og sprog, hvilket generelt i digtsamlingen er givet gennem metaforisk virkelighedsrelation, netop gennem symboler og lignende, anvendelsen af versaler og en parataktisk syntaks, det vil sige konjunktioner, der er mange af dem i sætningsopbygningerne, der samlet skal manifestere Hassans krakelerede tilværelse i det eksistentielle tomrum, der ikke forekommer under patriarkalskikkelsen. Til karakterisering af det generelle forhold mellem fortællingens centrale skikkelser anvendes et uddrag fra Ghetto Guide. Heraf udledes faderens rolle som patriarkalsk, men samtidig fraværende som individ, da moderen er den person, der reelt følger proceduren og er i stand til at have følelser, netop repræsenteret gennem, at hun begræder børnenes fængsling, når dette sker. Det symbolske udlægning, der gives af faderen, gives gennem rollen som hund. Dette medfører dog en vis ironisk distancering til hans egentlige identitet, da hunden almindeligvis symboliserer et dyr af fællesskab med evnen til at opfatte følelsesmæssige aspekter af mennesket, hvilket vi hurtigt kan udlægge, at det ikke er tilfældet i denne digtsamling. Denne håbløse og diffuse tilværelse kan yderligere aflæses i digtsamlingens etableringsskud, hvis det kan kaldes det, i digtet Barndom. Her anvendes alliteration i 5 børn på en række, flergraderi og en pøl af pis, hvilket sammen med den hverdagslignende verbalstil danner et billede af vrede og foragt fra det lyriske jeg over for faderen. Dette kan kædes sammen med problematikken af islamisk indoktrinering af normer gennem forældrene, der danner baggrund for familiens dysfunktion. I verset Gazastriben i solskin skabes denne ironiske distance til smerten af fadervolden,
da Al-Jaziras transmission er en refleksion af faderens forskydning af sin aggression på børnene, som kan skyldes, at han har en ukendt identitet og position i det danske samfund, hvilket netop danner den her kontrast til solskeden, der udlægges i verset, da solskeden almindeligvis giver udtryk for harmoni. Effekten af dette dysfunktionelle forhold i familien gøres yderligere klart i digtet Du kommer i helvede, min bror, hvor patriarkskikkelsen undermineres og denne komplekse familierelation, der eksisterer, eftertrykkes ved brug af antiteser, død, men født, som givet i vers 7. Og dette medfører, at der udtrykkes denne uorden og kontradiktion mellem fortælleren og faderen og hans fundamentalistiske tilgang til doktrinen i islam. Denne effekt udtrykkes ydermere gennem diverse symboler, for uden ordspillet mellem lykke og lykke, udtrykkes førnævnte indoktrinering og vrede. Blandt andet hvis vi kigger på det betændte øre, som medfører, at der dannes et symbol som resultat af forældrenes opdragelse, og hvoraf træerne anvendes som metafor på, at man vender øjnene væk fra problemet, og disse træer absorberer alt dette kaos, der er i familien. Det lyriske jeg nægter, og årsagen til dette er udtrykt i gløderne, som bliver et symbol på jegets indre aggression. Denne vrede kulminerer i ønsket om degenerering, hvis vi kigger på, at man agter at hænge sig selv i lykken, i modsætning til denne lykke, der normalt skulle eksistere, og dermed denne totale destruktion af barndommen og disse værdier, der er tilknyttet denne. I perspektivering til Hans Hauges essay Rigtige mennesker kan inspiration af Knausgård og postmodernisme spores i teksten, som Yahya Hassan har udlagt. Et af fortællerens privatsfære, som Yahya Hassan kommer ind på i sin autobiografi, men Hassan samtidig han anvender retten til at udtale sig på trods af disse grænseoverskridende hændelser, som der bliver udlagt frit i teksten, hvorved det netop lægger op til denne fiktionsfrie fiktion, hvor at denne kamp for at kunne træde i eksistens, som Hassan samtidig har, der relateres til Knausgård, hvor hans eksistentielle problem, som sådan er hans forfatterskab, så præsenteres denne fiktionsfrie fiktion samtidig gennem denne, hvor at der i Hans Hauges essay nævnes fiktionen, der samtidig skal være til stede, for at der ikke dannes problemer med egentlige personer, men at man som læser skal kunne tænke sig frem til, hvem vedkommende er. Og dette er præsenteret i Yahya Hassans digtsamling, da denne faderskikkelse, der undertrykker fortælleren, ikke betegnes ved navn, hvilket tager afstand til denne egentlige person, og det ses i relation til, at andre faktiske lokaliteter og personer med en mindre væsentlig rolle angives ved deciderede proprier. Der kan dermed sammenfattes, at Hassans digtsamling repræsenterer hans egentlige opvækst, dog er denne gennem ironisk distancering til de reelle hændelser, samt den digtmæssige metaforiske virkelighedsfordrejning, elementer, der medfører, at værket skal læses med et vist gran salt af forbehold.